Hej sammen, velkommen til den her video. I dag så vi laver 6 måder på Burger King. Nej, Sunset. Nå, Sunset her. Ja. Sunset. Og ja, vi skal bare springe ud i det. Ja. 6 måder på Sunset. Den gode, eller vinderen. Hvad skulle det være? Jeg ligger væk! Hvad skulle det være? Jeg skulle have en chicken cheese tops. Nej, 50. Okay. Selvom jeg skal have de der gode pomfritter, de har. Okay. De gode pomfritter og 28 chicken cheese tops. Næste måde. Den dårlige taber. Ja, hvad skulle det være? Jeg lige forbi. Nej! Hvad skulle det være? Jeg tabte! Ja, men hvad skulle det være? Ikke noget. Næste måde. Håndboldspilleren. Hvad skulle det være? Hvad skulle det være? Hvad skulle det være? Kan jeg godt få noget vand? Jeg skal hen og spille håndboldkamp i dag. Nå, her. Næste måde. Vandmanden. Vand. Hvad skulle det være? Flere vand, tak. Hvad skulle det være? Vand. Vil det ikke butterflip-tid? Næste måde. Ham, der hele tiden tager billeder. Smil, siger appelsin! Hvad skulle det være? En appelsin, så kan jeg tage billeder af det. Nej, vi har udsolgt af appelsiner. Jeg tager lige et billede af dig. Nej, stop. Okay, jeg skal så have en pomfrit. Her er en pomfrit. Jeg tager lige et billede af dem. Stop nu. Næste måde. Den, som der altid tager på ferie. Hvad skulle det være? Et pas, tak. Så tror jeg, at vi skal tage i Ballerup. Jamen, jeg fik den her tiger i, hvad hedder den nu? I Afrika. Jeg siger op. Nå, det var alt på den her video. Jeg synes bare, at I skulle like og subscribe. Ja, og husk at abonnere. Og husk at gå ind og skrive på Carl Louis med bindestreg, eller uden mellemrum, eller med mellemrum. Ja, det ved jeg ikke. Nej, men vi ses. Men lige inden. Hej.